Og mangel på en svar. Hvornår er man begyndt at flygte fra de valg man tager? Egoismen blomster, mens respekt mangel var. Så tænk før du handler, ind din handling kvæler dig. Fordomme smides, så dine tanker realiseres. I flammernes mørke ser jeg folk, der desorienteres. Tror det skaber respekt med 180 i et sving. Indtil det skrider og dør, hvorfor fatter de ingenting? Jeg mistede min ven på grund af far, der pisser mig af. At opleve, hvordan hans farvel sætter sig præg. Det rammer os alle, hver en sjæl, hver en bekendt. Det er derfor vi hvert år holder et lys tændt. Til minde om en helt unik person, vi alle mangler. En, der krydset vandet, men forbliver i vores tanker. Intet er det samme, men jeg er fyldt med håb og glæde. Så tak for alt, min ven, jeg glæder mig til, vi ses et bedre sted.